kan det ikke bare vokse sammen med sig selv. Nu er vi på vej til hospitalet, for jeg skal syes. I et nummer så var jeg så dum at stikke mit hoved for langt frem. Og så er der en låge, der klapper ned over mig. Og mit hoved var så langt frem, at det så fik noget af min kind med. Så der kom en revne. Nu vi kører, og jeg bliver faktisk lidt mere spændt på at få nogle sting her. Ja, han har været lidt bange, og det har jeg også været. Det her. Det ser meget dejligt ud. Jeg er mere spændt på at blive limet i et fremmed land. Nu har lægen lige været inde og se lidt på mit ar, og det skal altså syes. Det er den næste løsning, der er smart. Så vi ikke kan have nogen til at stå ved siden af sig. Så det er bare, at vi overlader det hele til doktoren. Everything is okay. And he's a strong guy. Du burde lave sådan en afskilling, hvor der står, we are hungry. Feed us. Bold ind, burger. Ja, vi mangler. Ja. Yeah. Vi venter bare i spænding. Tror I, at Sebastian skal syes, eller at han skal limes? Altså, det var i hvert fald meget sådan åbenbart. Jeg har aldrig tvivlet. Vi har fået lov til at få minutier, og det er noget, der er mega godt. Ja, det er sådan brød med smeltet ost indeni. Ja. Nu har vi fået minutier. I burde smage det, folkens. Rejs til Libanon. Shout out til Libanon. En temmelig god køretur. Ja, lang tur. Ja, en temmelig god køremand her. Ja. Jeg kan se ham. Sebastian, your majesty. Thank you. Det lyder lidt voldsomt, det der. Hello. Okay. Eating Manucci. You're my man, and you're my man. Nu skal vi vente på de andre. Kom tilbage fra showet, fordi jeg er så langsom. Okay, han kommer nu. Vent et sekund. Hey Lars! Yalla Habibi! Yalla Habibi! Yalla Habibi! Yalla Habibi! Hvordan kan det tage kortere tid at lappe ham sammen i fjes, end det tager for os andre at spise mad ned i kantinen? Man, you're late. We came here. Er det ikke vildt? Okay. Ja, jeg har det fint. Hej, Krøl. Hej. Er du god igen? Ja, jeg er god igen. Ja, som I kan se her, er mit øje rigtig, rigtig hævet. Og da jeg vågnede i morges, der kunne jeg mærke det. Og så, da min anden kammerat så mig, var han sådan, hvad der skete med dig? Jeg er mega nervøs for, om jeg bliver taget ud af nogle ting, eller sådan noget. Du bliver nok taget ud af nogle ting. Jeg tror ikke det hele. Ja. Jeg ved ikke engang helt, om jeg må springe endnu for Svend endnu. Det håber jeg. Du har jo fået go for lærerne, så det kan du lige så godt bare sige til. Ja. Så skal du nok få lov til at springe lidt. We'll be right back.
Sidste show i dag, og ja, det var rigtig godt, og nu skal vi tage os hjem, hvor vi har haft nogle fede dage hernede, så rigtig mange tak, fordi I har set med på vores Libedon-videoer. Hej. Hej, det er vildt fedt, at I gider at se med. Hvis I kunne lide... Nej. Hej allesammen. Det er virkelig fedt, at I gider at se med. Hvis I kunne lide det, så må I meget gerne give et like. Og abonner og kommentere. Is it?